Lige så snart de har varen i hånden, så er jeg halvvejs. Og mit sidste skud i raketten, det er simpelthen at få varen i posen. Korskro Hestemarked er i fuld gang. Må jeg præsentere et super tilbud til jer. Min taktik virker, men jeg ved ikke, om det er jer, der skræmmer. Brian Kjeldsen sælger film og musik, og det er ikke kun TV Syd, der skræmmer kunderne væk. Det er altid lidt sløjt sidst på sæsonen. Vores efterårsmarkeder, de er ikke så gode. Ferien er brugt, feriepengene er brugt op, og der er ikke så meget, der gør med mere, som der var. Men jeg vil sige, mennesker er stadigvæk de samme. De er stadigvæk glade, og det er stadigvæk en fornøjelse. 125, 2 for 200. Har man alligevel et lille overskud fra ferien, har Brian et tip til en god handel. Man skal som udgangspunkt blive enig med sig selv om, hvad man ønsker sig. Hvad vil man gerne give for varen? Og så skal man komme hen og prøve, om man kan lave en god handel. Vi er som oftest til at tale med. Det, der er vigtigt, det er, at man er rimelig, og det gælder jo begge veje.